Det var sjovt, Lona, ikke også? Alle kysser. Alle kysser. Med blod eller hvad? Åh, kæmpe lille. Det er tænder, der falder ud. Nu er det alle, vi har skiftet. Ja. Ej, det er alle. Alle tænder ud. Der er nogle dage, hvor man kan ryste på hovedet. Så. Og jeg skal ikke, jeg skal ud og sige. Og nu har han ikke taget en pind. Ram du bare. Hvad? Har du set mit gulv?